Vi er ved at designe et nyt sengebord til hospitalstuerne, og det gør vi, fordi at der har været nogle udfordringer med det eksisterende sengebord. Det vi skal finde ud af, det er jo, hvor langt den her skal være i forhold til, når Wendy sidder i sengen. Det spændende ved det her projekt, det er jo, at det rent faktisk også er en konkurrence, sådan at der kommer en række eksperter ind og skal vurdere vores produkt, om hvorvidt der er potentiale i det, om vi kan få det sat i produktion. Jamen, HealthTech Innovator, det er et tværfagligt projekt, hvor at sundhedsuddannelserne arbejder sammen med ingeniøruddannelserne. Ja, de åbner ind i sengen. Ja, hvad er det for noget? Hvor at SU faciliterer nogle undervisningsgange, og vi så bliver sat sammen på tværs af faggrupperne, og vi går ind og arbejder med en problemstilling fundet i sundhedsvæsenet. Og så tager I én funktion eller et element af gangen i bordet, og så innoverer I på det. Og så har det bare været rigtig sjovt at også have eksperter med indover, sådan, så det faktisk bliver realiserbart, det her projekt, og være ude og arbejde med den virkelige verden. Men nu ved vi, altså det er en løsning, der findes. Det er ikke en del af uddannelsen. Det er frivilligt, at man deltager, og det foregår uden for normal undervisningstid. Det er jo... Hvad hedder det? Hullet i bordet. Det bedste for mig i projektet, det er, at jeg kan se, at jeg får nogle kompetencer, at jeg kan anvende ude i praksis. Hvis man har en lille iværksætter i maven, det er der med til at styrke, at man tør først og fremmest at give sig i kast med lignende projekter, men også at finde ud af, jamen, hvordan foregår hele processen. Så det er da helt klart noget, jeg kan tage med videre.